dag interviewer vi Martin Drøger, der går på HTX i forbindelse med hans fødselsdag. Hvad nyder du mest at lave? Bum. Det vil være sjovt. Godt lige at arbejde med hjemmesider og tuneller og sådan noget. Det er jo også gode løbeturskader heller, ikke? Drøger er meget aktiv og fyrer tit paratlyden af, både i timer og pauser, som nogle gange fører til vilde diskussioner på tværs af klassen. Hvorfor myrdede du de 6 folk? Da Martin havde fået sin medicin, afslørede han, at han gjorde det for at bruge deres blod som glidecreme og feste i deres indvold.